om det her kommer til at se godt ud. Ja, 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 tak, man. Hvor er det vigtigt. Åh, ja. Okay, velkommen tilbage, gutter på det. Mit navn er Fondok, og i dag der spiller vi endnu en gang Minecraft inde på Pondus Modderserveren. Juhuu! Og i dag, der skal vi lige ind og se, hvad jeg har haft gang i her, fordi jeg har nemlig lavet noget helt, helt specielt. Så jeg har opgraderet lidt vores Applied Energistic ME Storage system her, men det er nu ikke lige det, som jeg vil vise jer, selvom jeg har lavet rimelig mange af de her 4K storage cells. Eller skulle jeg sige, at jeg har fået systemet til at lave det. Fordi som I kan se her, ude bagved, hvis vi lige hopper igennem døren og flyver om på den anden side her, så har jeg simpelthen fået sat lidt tykkere kabel her. Det er sådan en ME dense kabel her. Og så har jeg simpelthen sat nogle flere interfaces op ved en modular assembler her. Og jeg er også begyndt på den næste, fordi der er simpelthen så mange opskrifter i gang. Men det kan vi faktisk lige gå ind og kigge på herinde, fordi jeg har lavet endnu en terminal. Og det er sådan en interface terminal. Og her der kan vi se alle de her interfaces og hvad for nogle opskrifter, der ligger deri. Så for eksempel så har jeg en alloysmelter hernede i kælderen, som jeg lige kan vise jer bagefter. Det her det har I set med Crystal Growth Chamber. Det er der, hvor vi kan gro de her krystaller her. Og den der, det er den der iron chest, hvor vi smider alle de her i. Og så har vi dem, som vi lige så på ude bagved her, hvor der ligger alle de opskrifter, som jeg har lavet til den. Jeg har faktisk kun en tom plads, og så har jeg en sag med. De her andre ting, det er simpelthen dem her. Dem her, som står her, og så bagved her, der kan I se, der er en interface, og så er der et kabel, som sætter den op til vores system. Og her, der kan vi simpelthen bare lave sådan nogle, du ved, normale opskrifter, som for eksempel, jeg kan lave sand ud af gravel, hvis jeg grinder det her i den her sagmill. Og det samme med polarized coal og så videre, så videre. Og så har jeg sat to alloy smelter op. Den ene, det er bare sådan, du ved, for normal smeltning, for eksempel af glas og diverse ting. Og i den anden, der bruger jeg det til at lave alloys. Halløjs. Så det er i hvert fald sat op nogenlunde, så der kan vi bare tilføje mere og mere og mere. Hvad laver min shaman derude? Og det er egentlig meget godt, men jeg skal lige vise jer noget her, fordi jeg kan gå ind her og så sige screen. Og så har vi sådan en her screen tier 3, og der kunne jeg godt tænke mig at have en skærm. Hvor skal den skærm være? Den skærm skal være herovre på højre side, tror jeg. 1, 2, 3... Skal den bare være en 3x3? Ej, den skal være... Vi skal have 9. Jeg tænker, vi skal have 9. Skal jeg virkelig have det? Ja, hvorfor ikke? Hvis jeg kan lave det selvfølgelig. Hvis jeg har ressourcerne til det. Så 9 her, den næste. Og så siger den, at den har det hele. Start. Og så lad os lige kigge herinde. Se, så kan vi se, den crafter de her diamond nuggets. Den crafter diamond chip. Den crafter en microchip. Og så laver den de her skærme. Men de her skærme skal vi bruge til noget helt specielt. Fordi jeg skal nemlig have mit kontrolpanel for min reaktor her. Så jeg kan styre min reaktor herfra. Fordi, eller så jeg kan se, hvor meget kraft der er i, hvor meget fuel der er i, og så videre, så videre. Alle de her detaljer, som der er på den der reaktor der. Så hvis vi lige går hen og ser, om den er færdig. Skal jeg lige stave til screens rigtigt her. Sådan her, så kan vi simpelthen... sæt den her. Så skal den der torch selvfølgelig bare lige væk. Jeg skal også lige have fundet ud af en bedre måde at lyse det hele op på her. Sådan der. Jeg håber, at den kommer til at passe. Og så skal vi lige have nogle kabler. Jeg skal faktisk bruge rigtig, rigtig mange kabler. Af sådan nogle her. Dem har jeg også sat en crafting recipes til. Skal vi lave 30? 32 får vi. Det tror jeg godt, vi kan. Så kan vi lige se, så er den i gang der. Den er ikke så hurtig, men jeg tror godt, at man kan lave den hurtigere. Så jeg har fået sat sådan en her 4K storage, crafting storage på. Jeg ved ikke om... Jeg tror bare, den kan lave flere eller mere på én recipe.
Jeg ved det faktisk ikke helt, hvordan den fungerer. Det har jeg ikke lige læst op på endnu. Men lad os lige tage de her kabler her, og så skal vi gå ned og se på, hvor min computer er. Fordi som nogen af jer kan huske, så i starten, da vi boede hernede, jamen så legede jeg rigtig, rigtig meget med en computer. Og det viser sig, at jeg har fundet et program. Og det er ikke mig, der har skrevet det her program. Men det er skrevet i det sprog, som hedder Lua, som man kan arbejde med på den her computer. Og som I kan se, så er det allerede oppe at køre her. Og min computer, som vi lavede, den står herhenne med alle de ting i, som vi lavede til den. Det eneste, jeg har tilføjet, det er faktisk et internetkort. Men vi har vores Lua BIOS her, og vores harddisk, den er dog kun en tier 2 med... Det kunne godt være, at jeg skulle opgradere. Ej, jeg tror ikke, det gør så meget. Men i hvert fald så... den der behøver vi da ikke lige der. Gør vi det? Nej. Så her, der har vi en power converter. Jeg ved ikke, hvor meget man har brug for den egentlig, men nu lader jeg den alligevel. Så er der strøm til... Okay, hvad har jeg lavet her? Den der skal vi bare væk. Men så er der strøm til computeren, og computeren er så connected til skærmene her. Og så er der selvfølgelig et keyboard heroppe, så vi kan interagere med den her skærm. Og det er faktisk også touch, der er knapper. Og jeg kan lige hurtigt gennemgå det her. Det er ikke fordi det er så forfærdeligt sjovt igen, men det er meget spændende. Så der er en masse tal herinde, som man kan se. Der er for eksempel noget brændstof, der er noget casing heat her og noget core heat, og så er der hvor meget strøm vi har. Og herover, jamen der kan vi se alle de her numre. Vi kan se hvor meget RF per tick den genererer. Det er altså det her nummer, som der står her. Og så kan vi se hvor meget energi der er i reaktorens buffer, som er her. Og så kan vi se den her control rod level. Og det er simpelthen den her control rod her, som man kan putte ned i sit fuel chamber her, så den ikke bruger alt det her fuel. For det er næsten ligesom at lukke den. Når den står på 100%, så er den sådan helt lukket. Nu så I den skiftede, fordi den er selvregulerende på grund af det her program. Og det er det, som programmet her gør. Fordi der er noget, der hedder controls heroppe. Og det er simpelthen auto controls. Vi kan sætte den til, hvad den minimum må have i strøm. Og hvad den max må. Så for eksempel, så kan vi sige, at vi gerne vil have, at den max skal have 100% strøm. Lige snart den har 100% strøm i sin buffer, jamen så begynder de her control rods at gå nedad. Og derfor så producerer den ikke særlig meget strøm. Men hvis vi lige går herover og tænder den her, for det er sådan en, I ved godt, hvad den gør. Den miner for mig, og den bruger virkelig store mængder af RF. Så hvis vi tænder den, så kan I se, så er den bare på fuld knald. Den bruger en masse power. Det kan man ikke lige se lige nu, men den kører i hvert fald. Og det er bare, fordi den dræner fra reaktoren. Så burde vi gå herover og se, at den her går nedad, og se her. Så er de her control rods ikke længere på 99, men de går faktisk op igen fra de her fuel rods her. Og så det betyder så, at der kommer mere fuel eller brændstof ind i reaktoren, og så producerer den altså mere og mere strøm, indtil at den faktisk producerer så meget, som den egentlig kan, og så prøver den at skabe så meget energi i bufferen igen, som vi har sat den til at være det maksimum. Så lige snart, at den rører op på max, nu kan vi jo sætte, at vi skal sige, at der kun må være 50 i her. Er det ikke touch? Ikke den der. Er det ikke touch? Jeg troede, det var touch. Så er det noget, jeg gør forkert. Nå, det er også lige meget. Man kan også bare gøre sådan her. Så vi kan sige herhen til minus 10, så den kommer ned på 50. Og så hvis vi slukker vores miner her igen, så burde vi kunne se, at den energien i bufferen her kun kommer op på de her 50%, inden at den begynder at sænke de her fuel rods igen. Se, den begynder allerede at sænke den nu, fordi den kan se, at den producerer nok strøm til at komme herop på de 50, men vi kan lige vente lidt her for at se, at den skal komme hele vejen op, så den producerer, jeg tror nogenlunde, når den er. Ja, vi kan også se det herhenne, Energy Storage, når den er nogenlunde her, vil jeg tro. Så prøver den at stoppe, se den stille og roligt, så køler den af, fordi at den kan se, at den snart er ved sit mål, som vi har sat det til her.
Åh, det er så fedt. Det er så fedt. Så kan vi simpelthen styre vores reaktor fra sådan en her skærm, fordi at computeren, den simpelthen, ja, styrer den. Der er sådan en her bagved, jeg kan lige prøve at vise den blok, man skal bruge for at have kontakt til computeren. Og det er simpelthen den her Extreme. No, Extreme. Det er denne her. Reactor Computer Port. Som skal være der. Og så kan computeren simpelthen have kontakt til den. Og det her program, som sagt, det er ikke mig, der har skrevet det. Det er noget, som jeg har fundet på internet. Se, nu producerer den ikke mere strøm, og den er simpelthen kommet op på, på halvdelen. Det synes jeg er super, super fedt. Så, det vi skal, det er simpelthen, at vi skal tage herfra og tage... skal vi gøre det? Skal vi? Det ved jeg faktisk ikke. Jeg tror, vi kan tage den herfra også. Måske. Der er jeg faktisk ikke rigtig sikker. Men vi skal finde en eller anden måde, hvorpå vi kan komme op til de skærme, som vi satte deroppe. Og jeg tror, den hurtigste vej vil være bare at gå hele vejen op her. Og så lige lave et hul i loftet. Fordi så kommer vi nemlig derop. Her hos Funduck har vi ikke noget, som hedder cable management. Så derfor så er der bare kabler ud over det hele. Det må I lidt undskylde. Og de er viklet frem og tilbage og over det hele. Ja, det er ikke så godt. Ja, det kan jeg da godt se. Men lad os lige se her, om vi kan få gang i skærmen. Det ser ikke sådan ud egentlig. Jeg ved faktisk ikke, om man kan have to skærme på én computer. Det har jeg slet ikke testet. Lad os lige lave et keyboard, og så se, om det kommer til at virke efter. Så vi skal have... der er keyboard. Det er så svært at lave. Ja, det ser jo ikke helt rigtigt ud, vel? Jeg tror lige, vi skal gå ned og reboote computeren her. Så hvis vi lige siger sluk. Og... tænd. Og tænder den igen. Og så går vi lige op og ser på den. Den burde gerne starte op. Ja tak. Sådan. Lidt mindre end hvad vi har dernede. Men det hele ser jo rigtig, rigtig fint ud. Og nu kan vi kontrollere. Det irriterer mig lidt, at jeg ikke både kan have et kontrolpanel derop og et kontrolpanel hernede. Men det kan jeg også. Lol. What? Hvorfor virkede det så ikke før? Er den nu gået væk herfra? Nej, det virker da fint. Nej, hvor det rart og dejligt. Okay, jamen fedt. Så har vi den altså her. Vi kan se, der er masser af... der er kun halvdelen, som vi sagde, den skulle have. Nu kan vi bare lige tage den helt op på 100%. Så kan vi altså få... jeg tror lige, at vi tager bare 90% for at være sikker her. Super. Noget andet, som jeg også lige vil vise jer her, det er jo, at jeg har fået lavet rigtig, rigtig mange af dem her, og de er lidt træls at lave, men jeg har gjort, så systemet kan lave dem for os. Så hvis vi bare søger her, 4K, så har vi dem simpelthen her, og skal vi ikke se, om vi kan lave 10? Jeg tror det ikke, men vi kan lige prøve at se, nej. Okay, så vi mangler faktisk kun 7 af de her service quotes her, og det er lidt noget. Måske vi kan lave så 9 eller sådan noget. Skal vi se, 4K. Ja, og så hvis vi bare laver... så må vi lave 9. Det kan vi godt. Okay. Og så trykker vi start. Og så prøver at se, så den ellers bare i gang her. Prøv lige at se, hvordan den arbejder. Prøv lige at se, den laver noget sand. Den laver de her maskiner. Så kan vi lige gå ned og se her i kælderen. Så gør den det hele for os. Så behøver vi ikke at røre en finger. Den smelter. Grinder, den gør det hele. Altså, prøv lige at se, den laver det der for os. Prøv at se. Ej, hvor er det fedt. Jeg elsker det her. Okay, men det som vi lige skal have gang i herhenne, det er simpelthen en weed farm. Tror jeg. Jeg ved det ikke helt. Jeg har lidt ombestemt mig, fordi jeg har rimelig meget weed op. Og nu når vi har reactoren, så behøver vi ikke rigtig at lave så meget af det her hooch mere, som vi bruger det her weed til. Prøv lige at se her, hvor meget vi har. Altså, vi har over 2.000, ikke? Så det behøver vi ikke. Men det vi skal have i hvert fald, det er en string farm, har jeg fundet ud af. Fordi vi skal bruge rigtig, rigtig meget string. Så enten kan vi lave videre på vores wood, hvilket jeg faktisk også gerne vil. Eller vi kan lave en farm, som simpelthen gror det her string for os. Så det tror jeg faktisk, at det vi skal bruge pladsen her på. Jeg har virkelig glemt, hvor lang tid det er, det tager, fordi den er virkelig ikke hurtig. Men det må være de der inscribers her, som ikke er så hurtige. Vi kan lige gå ned og se, har jeg puttet acceleration cards i?
Nej, det har jeg ikke. Okay, men det tror jeg faktisk lige, at jeg skal gøre. Jeg har det ikke engang her. Så når jeg lige så snart har fået acceleration card i, så går det nok lidt hurtigere. I hvert fald med de der processors der. Fordi den er lidt langsom. Men vi har i hvert fald et par stykker indtil videre, så lad os lige se. 4K. Ja, tak. Og de stacker selvfølgelig ikke, hvilket er rigtig rart for mig. Fordi så skal jeg gøre sådan her hele tiden. Eller kan man? Okay, vi kan også bare gøre sådan der, ja, selvfølgelig. Super. Hvor mange har vi? Har vi dem alle sammen? Jeg tror faktisk, vi har dem alle sammen. Jeg gider ikke lige at tælle dem i min inventory, men vi har dem alle sammen. Super. Så mangler vi faktisk kun én, så er alle de her fulde. Men så har vi i hvert fald masser af plads at gøre godt med. Åh, det irriterer mig det der, at der lige mangler én. God dang it. Men i hvert fald, så er der masser af plads. Inden vi lige begynder på den der string farm, så vil jeg lige adressere et lille problem. Og det er, at vi har 32.000 cobblestone. Og det er på grund af... ja, det er på grund af vores miner her. Den her, selvom jeg har puttet speed upgrades ind, så er den ikke hurtig nok til at sluge al cobblestone og smide den ud. Så hvordan i alverden klarer vi lige den? Jeg tror lidt, at vi bare skal have de der kabler, og så sætte en export bus på, og så putte al cobblestone ind, enten der i skralderen, men det er også bare synd at... Du ved, altså nu har vi brugt energi på at lave. Måske vi kan putte det her ind så. Det kunne være. Ja, jeg ved godt, jeg ødelægger min væg. Men bare rolig, jeg skal da nok lave den igen. På et eller andet tidspunkt i hvert fald. Og der blev lidt mørkt, så lad os lige sætte noget lys. Det er ikke lys. Er du lys? Nej, det er du ikke. Det er lys. Godt nok, så kan du lige blive fjernet igen. Super. Så jeg har rykket de her ting til at være lidt tættere på hinanden. Og så har jeg lavet sådan en her, som hedder en harvester. Og jeg ved godt, at den kan få lidt længere rækkevidde, fordi lige nu har den kun en rækkevidde på 3x3. Og hvis man sætter sådan nogle her upgrades her, jeg kan ikke huske, hvad det hedder, men upgrade, skal vi se, dem her, så kan du se radius increase, og så kan man så increase den her radius, som den her den nu har, ved at sætte den her upgrade herinde. Men jeg tror kun, vi behøver sådan et her lille frimærke her på 3x3. Så har jeg kørt et kabel, så den får strøm, og nu skal vi så også lige køre sådan en her item conduit, extract all is active, så når den ødelægger nogle af dem her, så kan vi altså få det ind i systemet her. Jeg tror også lige det vi gør, ikke, det er at vi også lige kører forbi dem her, fordi så kan vi slå to fluer med et smæk. Og det her, det er den der sugarcane farm, som jeg skal lave. Jeg skal bare lige have plantet nogle sugarcane, så virker den faktisk. Så jeg får faktisk sat både en string farm op og en sugarcane farm op på samme tid. Det er ikke helt dumt. Det synes jeg i hvert fald ikke. Så kan vi lige sætte en kiste her. Og så skal vi have en import bus her og et kabel der. Håber der er kanaler nok. Det ser sådan ud, gør det ikke det? Nej, device missing channel, no! Device online, yes! Den skulle bare lige op og køre. Okay, super. Nu er der ikke nogen af de andre her, som ikke har nogen kanal, vel? Det håber jeg ikke. Nå. Okay, vi må se, om alting går i stykker her bagefter. Men nu kan vi lige proppe den der ned, og så siger vi bare lige insert. Alting ind der. Og så når ting rører herind, så rører de altså videre i systemet. Det går godt nok langsomt. Men det er fordi, jeg ikke har nogen acceleration cards i her. Jeg har brugt dem alle sammen herovre og her. Så dem må jeg lige lave nogle flere af, hvis vi vil have. Det skal gå lidt hurtigere, men lige nu, der betyder det simpelthen ingenting. Okay, så kan vi lige få sat dem her på plads igen. Fordi nu burde den virke. Jeg har selvfølgelig ikke testet, fordi de her, de har ikke groet endnu. Og jeg tror gerne lige, jeg vil teste på den her måde, så vi lige får den her væk. Jeg ved godt, jeg lige har placeret den, men jeg vil gerne lige teste og se, om det faktisk virker det her. Fordi jeg er lidt bange for, at vi også skal lave en planter nemlig, og det gider jeg ikke rigtig at gøre. Så lad os lige tage den her watering can her. For jeg er bange for, at den fjerner hele croppet, i stedet for bare at tage dens afgrøder. Så ja, det er ikke så godt. Men vi kan lige prøve at teste det i hvert fald og se, hvad den gør. Jeg har måske et fix til den. Hvis den vælger at tage hele planten, og så skal vi så plante den igen. Men jeg ved det ikke helt endnu, fordi de har ikke lige vokset så store og stærke. Så lad os lige forøge hastigheden på dem her.
Og så skal vi se, når der er nogen, der bliver modne. Jeg vil helst ikke selv. Kom så. Jeg vil ikke selv højreklikke på den. Jeg vil gerne lade den der harvester gøre det. Den der er på 71.000 der. Gør den noget? No! Kan du ikke finde ud af det? Fully grown. Den der harvester kan ikke finde ud af det. Er det en forkert? Er det slet ikke en harvester, jeg skal have? Boo! Skræmte jeg dig? Det håber jeg ikke. For det vil jeg helst ikke gøre. Selvom jeg sagde boo, så var det ikke min intention om at skræmme dig. Men jeg kan skræmme dig med det her. Jeg har simpelthen fået det lavet. Og jeg brugte bare den her. Ja, Farming Station fra End.io. Det viste sig, at Mine Factory Reloaded virkede ikke med... hvordan er det? Mine Factory... Sådan der. Det virkede ikke med de her crops. Jeg prøvede med pinden, jeg prøvede med det ene, jeg prøvede med det andet. Og det virkede simpelthen ikke. Jeg prøvede endda sågar med en harvester, en ranger, en... jeg tror, det var en fruit picker, tror jeg. Som er et eller andet sted her i hvert fald. Den skulle gerne være... Hvor var den anden? Der var den. Den prøvede jeg med. Så jeg prøvede med rigtig, rigtig mange forskellige maskiner, men intet fra Mine Factory Reloaded virkede på de her crops her. Så tænkte jeg, okay, jamen så er det også bare lige meget. Så bruger jeg det bare den, som vi allerede har. Så har jeg puttet en Obsidian Hoe herind, fordi den har vist 8000 durability, hvor en Diamond Hoe, den har... Skal vi lige se. Den har kun 1561 durability. Meget mærkeligt tal lige at have der. Men okay, fair nok. Det er også i orden. Så jeg bruger en Obsidian Hoe. Den virker fint. Og det betyder altså, at vi får string ud af de her flax seeds her. Så har jeg også lige fået sat sugarcane op. Den har I set, så det er lidt ligegyldigt faktisk. Men vi kan lige skynde os op og så lige se her. Fordi jeg tror lidt, at der er noget string... Det, jeg ved ikke, hvordan jeg gjorde det der. Men string, ja, nu har vi 128 string, og det går langsomt at stige afsted. Vi kan også godt putte nogle opgraderinger ved siden af farmen, så den altså vokser hurtigere. Men det tænker jeg, at det venter vi lidt med. Som I kan se, så har jeg en masse enderpearls, og faktisk også en masse prismarine shards. Og så tænker jeg, jamen fandak, hvordan har du gjort det? Det er sådan, nogle af jer lyder op i mit hoved, åbenbart. jeg har den her mob controller med en guardian. Jeg har faktisk også en med en iron golem, en creeper og en zombie. Det er faktisk en zombie pigment, det der. Og så har jeg også en med en enderman, som er hernede. Med en enderman, så skal man altså bruge en tier 3 af de her factory dimsedutter. Og det har jeg faktisk lavet. Jeg har lavet alle dem her... Hvad er det overhovedet? Det kan man ikke gøre. Nej, okay, så skal vi ind her, simpelthen. Det er sådan en mob factory block fra Wood her. Og den var faktisk ikke særlig slem at lave, det er bare en enderpearl. Og så de her factory casings, som er... Ja, det her, det er også lige meget. Og så skal jeg bare lige have sådan mob factory tier 3 capstones på. Og så virker det. Så har jeg også lavet nogle upgrades her. Jeg har fået sat en efficiency block mere på. Og så har jeg en raid upgrade. Og det den gør, det er vist, skal vi lige se hurtigt her, raid, den spawner bare mob hver 160 ticks, i stedet for hvad det var før, som jeg ikke lige kan huske. Og så den der, den har vi ikke rørt, så har jeg en mass upgrade på også, og den spawner så 4 mobs, hvilket er dejligt, dem har jeg dog kun en af, og så har jeg vist også noget looting på, og det ved I vist godt, hvad gør. Og så den der raid, det vil spare, hvor hurtigt det var, det ikke hvor hurtigt det var? Nu har jeg allerede glemt det. Jo, helt sikkert. Men i hvert fald, så står den her og spawner enderman ting. Og så har jeg sat sådan en her item conduit på. Jeg kunne have sat et ME-kabel på med en import bus. Men de der kabler der, de er lidt dyrere end de her item conduit. Så jeg har bare trukket et kabel. Og så har jeg eksporteret det fra... den kiste på en brun kanal, og så har jeg simpelthen en insert på den her brun kanal. Så rører det direkte herind i den her kiste, og så rører det altså op via den her importbus, hvilket jeg synes er meget fint. For så bruger vi ikke flere kanaler, fordi en importbus bruger altså også en kanal på de her kabler, jeg er ret sikker på. Men jeg synes, vi har snakket rigtig, rigtig meget og ikke gjort særlig meget. Jeg ved, at der ikke er så meget tid tilbage af episoden, men jeg synes da lige, at vi skal gøre det her rum lidt pænere, lidt sejere. Så skal vi ikke lige se, hvordan vi skal gøre det. Jeg tænker lidt, at vi bliver nødt til
at smadre det hele. Så vi kan lige... Så alt det, jeg har lavet, det rører faktisk væk nu. Ja, jamen sådan er det nogle gange. Men det må man gøre. Man må lide for skønheden her. Så den skal væk. Og alt det her skal selvfølgelig også væk. Og dem her, de skal jo også væk. Ja, ja. Jeg har ikke mere cobblestone i mit storage-system, fordi alt sammen er simpelthen blevet kompaktet her. Så nu har vi også, det er faktisk en del, cobblestone, der er blevet kompaktet. Jeg tror, jeg har et eller andet 60.000 eller sådan noget. Det kan man jo selvfølgelig regne sig frem til, men det gider jeg ikke lige, fordi det er matematik, og det har jeg ikke lyst til lige pt. Åh, hvor er det sjovt. Jeg lavede den her ender chest, og så er den på hvid. Og så kan jeg se, der er en eller anden, der har den til en eller anden træfarm her. Nej, og der kommer også noget... nej, der bliver gravet også. Jamen, det var da synd, at personen, som har den her kiste, ikke har lavet den privat. Hvem man det kan være? Hvem har en træfarm? Jeg ved AP, hvis der er en træfarm for forestry. Jamen, det var da ærgerligt, at... Ej, det kan man da ikke være bekendt, altså. Ej, ups. Hapsen, dapsen, du. Ej, det er jeg ked af. Ej, hvad? Hvor? Hov? En stak med æbler? Hvor i alverden kom de fra, de der ikke stjålne ind med dem? Huh? Så kender vi ikke noget til det. Skægsømand. Nu har jeg aldrig. Prøv at se, jeg er ret sikker på, hvis man ikke vil have, at andre skal gøre lige præcis det der, som jeg lige har gjort, så skal man vist bare tage en diamant og smide på låsen. Præcis. Se, så bliver det lige præcis min, og så kan ingen andre tabe ind i den her. Selvom den har samme farvekode som AP's. Fordi, måske jeg lige skulle forklare, hvordan det egentlig virker til dem, som ikke rigtig ved det. Men, man kan simpelthen kommunikere mellem kister. For eksempel, den her, den kommunikerer til AP's hvide kister, fordi de er public. Og fordi den ikke kommunikerer til den her, fordi den har samme farvekode. Jamen, det er jo fordi, jeg har gjort den privat lige så snart, at jeg putter en diamant på her. Jamen, så er den simpelthen... også privat her. Som I kan se, så åbner de begge, så fungerer det ligesom en ender-kiste. Så alt det, jeg putter ind her, er altså også i den der kiste. Og så kan man ændre farvekoden. Så for eksempel, hvis vi tager noget red her. Noget rose red. Sådan der. Og putter på her, for eksempel. Så kan vi se, at nu kommunikerer de ikke sammen. Det er altså først, når jeg klikker på der. Kan vi egentlig få den der igen? Det tror jeg ikke, man kan. Nej, okay, men så bliver det nødt til at blive sådan der. Men nu kommunikerer det, og dem tænkte jeg, at jeg lige vil bruge til at gøre noget pænere hernede. Fordi jeg har ruttet lidt op og sat den her quarry her ordentligt igen. Men problemet er bare, at mit kabel ikke gider at connecte. Så vi bliver simpelthen nødt til at sætte en kiste, og så tænkte jeg, okay, så sætter jeg en kiste her. Og så må jeg jo få den her til at... Tag den fra her, enten sådan her, eller så kan vi helt glemme det på den måde, og så måske sætte den hernede foran. Nå, det er fra den der, eller hvad? Nå, den får selvfølgelig power. Den er i gang. Hvorfor er der ikke nogen, der har sagt til mig, at den er i gang? Stop, sømand. Er den stoppet? Den er stoppet, godt nok. Det var da utroligt. Men, så kunne vi sætte den der og lave den en del af bygningen her, fordi så kunne vi lave en rundt om, som siger sådan åben mig eller sådan noget. Jeg ved det ikke helt. Men det ser lidt dumt ud nemlig at have den der. Så jeg tænker lidt, at vores sted her, det skal være lidt anderledes end resten af vores base, fordi at det er rimelig gråt og trist, og jeg vil gerne pippe det lidt op her, som jeg også har prøvet at gøre med gulvet her. Og jeg tror også, at vi kommer til at måske pippe det her rum op på en eller anden besynderlig måde, eller måske ikke, fordi at den der reaktor der, den fylder næsten det hele. Men vi kan i hvert fald lige peppe det her op, så jeg tænker, at vi skal have en dør her, eller sådan noget, fordi det her sted, det er sådan lidt dejligt sådan radioaktivitet fra den her, som I kan se, så er det lidt sådan, altså, der flyver nogle partikler, som ikke helt er, altså, de er i hvert fald lidt livsfarlige, hvis ikke man har det her armor på, leger vi. Altså selvfølgelig er det ikke livsfarligt overhovedet, men det kunne være meget sejt, hvis de var. Men når vi nu er herinde, så kan vi jo lave noget om her. Så for eksempel, så tænkte jeg, at vi skulle lave gulvet her. Der kunne vi sætte nogle lys, så det ser lidt mere sådan svedigt ud her. Siger man stadigvæk det egentlig? Det ser svedigt ud. Det er lidt klamt, ikke? Hvor ser det svedigt ud. Ulækkert. Men hvis vi sætter dem her rundt omkring, så ligner det lidt, at... det er meningen, de skal være her. Og så måske
Jeg vil også have det ind i midten, hvis ikke det var fordi, at jeg vil have den her måske der. Men det irriterer mig så meget med den kiste der, at vi ikke kan lave et eller andet fedt. Jeg vil gerne... Oh, vent lige lidt, kan vi gemme kisten? Hvad nu hvis vi gør sådan her, ikke også? Det tror jeg faktisk godt, vi kan. Ej, hvor kunne det være fedt, hvis vi nu bare sætter kisten her. Og så skal vi jo bare lave noget rundt om. Et eller andet med nogle kister. Nej, ikke slutter kister. Nogle trapper eller sådan noget. Det kunne faktisk være rigtig, rigtig fedt. For så gemmer vi den. Og så herop, der kommer vi så til at lave taget færdigt. Så vi også næsten gemmer det der kabel. Jeg tror ikke, jeg kan gøre det usynligt. Men i hvert fald, så kan vi gemme det rigtig, rigtig godt. Og så ligner det næsten bare, den flyver der. Eller den i hvert fald står på et eller andet fedt. Jeg ved ikke helt, hvad for en blok, jeg skal bruge til den her kiste, men sådan her ser rummet altså ud nu. Og jeg synes, det ser virkelig, det ser meget federe ud end før i hvert fald, hvor vi bare havde kabler over det hele. Og det gode er jo, at det virker. Skal vi lige se her, om det her kommer til at se godt ud. Ja, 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 tak, man. Hvor er det vigtigt. Åh, ja. Og måske vi skal have samme ting heroppe for at gemme det. Ja, da. Jeg håber, det kommer til at se godt ud. Det kan godt være, at vi skal lave sådan en... Det kan godt være, vi skal lave sådan en her ring op på, i taget også. Fordi så ser det næsten ud som om, at den spejler sig. Det kunne nok se meget godt ud. Ja, tak. Hvor er det fedt. Det synes jeg er fedt. Skal vi prøve med den her ring rundt om her? Jeg ved ikke, om det kommer til at se godt ud. Men nu kan vi prøve. Bare for sjov. Jeg vil gerne have det her rum. Det skal se lidt legendarisk ud. I må meget gerne skrive noget i kommentarfeltet, hvad I synes om rummet, og om I synes, det er pivhammerende grimt. Hvilket måske ville gøre mig lidt ked af det, men det går nok. Jeg kan tage det. Jeg tror godt, jeg kan tage det. Med lidt konstruktiv kritik. Det vil måske hjælpe på det. Så hvis I ikke kan lide det, så må I huske at skrive, jamen, hvad I ikke kan lide, hvad I ikke kan lide ved det. Og hvad jeg måske kan gøre bedre. Fordi det der, det ser sgu da fedt ud. Så har jeg også lavet sådan nogle her lamper, som jeg tænkte, vi kunne sætte op i hjørnerne, fordi det ser lidt sort ud heroppe. Kunne selvfølgelig også, man kan også sætte den her. Men nej, det ser lidt dumt ud, gør det ikke det? Og det ser lidt dumt ud, det synes jeg. Jeg synes ikke, der skal være lamper på selve den her maskine. De kan sidde heroppe. En der måske. Og en der er også få sat sådan nogle her faner. Det er bare en blok. De gør ikke noget overhovedet. Jeg synes bare, de ser seje ud. Og så den der, så også den der, sådan der, og så skal der være en over fanen, eller er det nok? Ej, det, jeg tror, det er nok, så kommer du ind, og så er det... Ja, eller skal der være en der? Der. Ej, det bliver for meget. Det bliver simpelthen for meget, det gider jeg ikke. Væk med dig. Super. Jeg kan lige prøve at klikke F7. Nu kan jeg selvfølgelig ikke se. Hvis vi lige prøver at lave det mørkt her. Ja, okay. Så den er på. Super. Jamen, så er der jo lys nok. Det er til, der ikke spawner mobs. Det ser sgu da fedt ud. Så skal vi bare lige have en dør. Men jeg kender ikke nogen gode døre. Hvis I kender nogen gode døre, må I gerne skrive, hvilken dør, der skal sættes på. Men nu kan vi simpelthen sætte den her på. Jeg tænker lidt, at jeg skal finde ud af, hvordan i alverden jeg kan tænde og slukke for den trådløst. Fordi så vil jeg rigtig, rigtig gerne have sådan et kontrolpanel. Herop, hvis jeg lige slår den der fra. Ved siden af mit reaktorkontrolpanel, som er her, der kunne jeg rigtig, rigtig godt tænke mig at sætte et kontrolpanel til den der miner der. Og så skal jeg selvfølgelig rydde lidt op i det her. Det er en creeper, der står der. Hej, ven. Men jeg tror, at det gør det for den her episode. Jeg ved, at der er rigtig, rigtig mange af jer, som savner Fundox Chisel and Bits show. Og jeg håber, at det kommer igen i næste episode. Men indtil da, så må I lige undvære. Jeg håber, det er ok. Men hvis I har kunnet lide den her episode, så må I meget gerne smide et stort fedt like. Det vil jeg sætte pris på. Og så er der ikke andet at gøre end at sige tusind tak, fordi du har set med. Må du have en fantastisk dag. Jeg håber, vi ses. Hej hej.